Book 2 19 I køkkenet. Har du et nyt køkken? Hvad for noget mad vil du lave i dag? Har du et el eller et gaskomfur? Skal jeg skære løgene? Skal jeg skrælle kartoflerne? Skal jeg vaske salaten? Hvor er glassene? Hvor er serviset? Hvor er bestikket? Har du en dåseåbner? Har du en oplukker? Har du en proptrækker? Laver du suppen i den her gryde? Steger du fisken i den her pande? Griller du grøntsagerne på den her grill? Jeg dækker bordet. Her er knivene, gaflerne og skærerne. Her er glassene, tallerkenerne og servietterne.